Overordnet set, hvis jeg skal sige, hvordan vi har planlagt det her transfervindue, vi lige har afsluttet, så er det et arbejde, der startede i november-december måned, hvor vi satte os ned og lavede en plan, hvor vi gennemgik, hvad der havde været godt og hvad der havde været mindre godt i efterårssæsonen. Og en af de konklusioner, vi havde, var, at vi gerne ville have noget mere konkurrence på holdet. Vi ville gerne have, at hver eneste spiller var der hård konkurrence for at komme på holdet. Vi skulle også godt finde en balance mellem det offensive og det defensive, og vi følte, at vi var nødt til at forstærkes på det defensive del af spillet, men også at forstærkes i den offensive del, så vi har et endnu stærkere hold. Og så følte vi også, at vi var nødt til at finde en endnu bedre balance mellem de unge og de lidt mere erfarne i truppen, sådan så at der var nogen, der kunne støtte og give viden videre, når vi var i både gode og svære perioder i sæsonen. Vi hentede jo Maxen som en god julegave til os alle sammen, og den helt store tanke med Jæk er jo, at han har været en mangeårig profil i den danske Superliga. Han er venstrebenet midtstopper, rigtig god på bolden, har igennem mange år vist store lederegenskaber for Randers. Og så igennem vores samtaler med ham fik vi også bekræftet, hvad vi gerne ville, at han kunne være en karakter i vores omklædningsrum. Og det må vi også sige, at han har været, efter han er kommet til. Han er virkelig faldet ind fra dag 1 og virkelig påvirket både kulturen og stemningen i truppen i en rigtig positiv hensigt. Fra første træninger til nu kan man se, at Erik er gået ind og faldet rigtig godt til i gruppen og præsterer allerede på et rigtig godt niveau i forhold til den spillestil, vi har. Han er rigtig god på kuglen, og han er rigtig god til at dirigere de andre, og vil helt sikkert hjælpe os til at blive endnu stærkere i defensiven, end vi var i forvejen. Erik er en fantastisk person, som allerede har imponeret til fanarrangementer og partnerarrangementer og taget dem med storm i forhold til hans retoriske evner, hans humor, hans måde at få folk med sig i et rum. Så på den måde har han allerede givet mere, end jeg havde turde på. På målmandsfronten besluttede vi jo, at det skulle være Andreas Hansen, som vi hentede ind. Og det blev besluttet efter en lang proces, fordi at der var mange krav, der skulle være opfyldt. Man skulle både være dygtig med fødderne, man skulle være dygtig i luften, man skulle være en rigtig god til at redde ind på stregen, men man også skulle bidrage positivt i omklædningsrummet. Så var der mange krav, der blev stillet op. Og udover det, synes vi også, at vi har nogle rigtig dygtige, talentfulde målmænd i truppen i forvejen. Så derfor var det vigtigt for os at sige, at vi skulle virkelig finde noget, der var rigtig godt. For ellers så ville vi rigtig gerne fortsætte med dem, vi har, for vi synes, de er rigtig dygtige og har et stort potentiale. Vi valgte så i sidste ende at lave en aftale med Andreas. Og det gjorde vi, fordi Andreas er rigtig, rigtig dygtig med fødderne. Det har vi allerede set her på træningslejren, hvor han er på niveau med en markspiller med fødderne. Rigtig dygtig på det område. Også faldet rigtig godt ind i omklædningsrummet med hans personlighed og bidrager også positivt der. Og så synes jeg også allerede, at man har set i de kampe, han har spillet, han også bidrager med nogle rigtig gode redninger og måske mere end hvad man kan forvente. Så alt i alt er Andreas faldet rigtig godt ind, og vi er rigtig godt tilfredse med, at Andreas har valgt at fortsætte i FC Nordsjælland. Andreas har medvirket til, at der er endnu mere kommunikation nede bagfra. Endnu mere styring på vores defensiv i forhold til kommunikation. Han er også rigtig hurtig på stregen, rigtig hurtig i sine reaktioner. Og alt i alt har set det rigtig lovende ud for foråret. Mads Bistrup er hentet vi, fordi at det er en spiller, vi har kendt i rigtig mange år. Han har også før spillet i Danmark, før han spillede i Brentford. Vi følte, at vi manglede lidt en anden type midtbanespiller, end det vi havde i forvejen. Vi tænker, at Mads er en rigtig dynamisk spiller, rigtig hurtig i sin løb, rigtig aggressiv i sit pres, defensiv rigtig stærk, hvilket vi også allerede har set i Premier League, hvor han har spillet mod nogle af de største hold i Premier League og gjort det rigtig godt. Så vi følte, at der var en rigtig god mulighed for at lave den bedst mulige kombination på midtbanen med de dygtige spillere, vi allerede havde i forvejen. Men så vi gav trænergruppen nogle flere valgmuligheder, når de skulle sætte holdet om søndagen, hvor der er forskellige kompetencer og forskellige profiler af de forskellige spillere, og så vi kunne stå endnu stærkere, når vi starter den første kamp mod Brøndby. Mads er en stor energibombe og er kommet ind fra dag 1 med rigtig god energi, positiv stemning, tro på tingene og god humor. Så han er allerede faldet rigtig godt til og giver også en masse både på og uden for banen.
Så på den front har Mads været en rigtig god tilføjelse, og han kender jo også en del af vores spillere fra ungdomslandshold og så videre. Så det har været relativt ukompliceret at integrere Mads, men han har en rigtig fed personlighed, som passer rigtig godt til FC Nordsjælland. Benjamin Nygren hentede vi ind som den fjerde signing i det her transfervindue, og Benjamin er en spiller, vi har kendt i de sidste 3-4 år. Vi kendte ham allerede, da han gjorde det rigtig godt i Jytteborg, inden han tog til Genk. Så vi vidste allerede, hvad for nogle kvaliteter han havde, og vi skal være ærlige at sige, at vi har selvfølgelig fulgt ham længe, men vi har også været på jagt efter Benjamin længe. Og hvorfor har vi så det? Jo, det er fordi Benjamin er en rigtig spilintelligent spiller, god teknik, god afslutter, og vi følte, at han var det, vi manglede på 9'er positionen, hvor han ville være sådan lidt en mellemting mellem en 10'er og en 9'er, hvor han kan ligge og falde ned i rummene, men samtidig også score mål for os, og det synes jeg allerede, vi så i den første kamp mod CSKA i Moskva, hvor han havde en masse dygtige løb, som gjorde det rigtig svært for forsvarsspillerne at dæmme op for ham, og han havde også nogle chancer, som forhåbentlig i den næste kamp, han sætter ind. Men vi har været rigtig godt tilfredse med Benjamin. Han er kommet ind med en stor gærighed. Vi kan også mærke, at han har noget, han gerne vil bevise. Han vil rigtig gerne blive dygtigere og er også faldet rigtig godt til vores trup. Og personlighedsmæssigt passer også rigtig godt ind til FC Nordsjælland, hvor vi er rigtig glade for at have nogle ambitiøse spillere, som hver dag vil gå på banen for at blive bedre. Og det er Benjamin et rigtig godt eksempel på. Og så vi tror på, at han lige er det, vi manglede i forhold til det offensive, og får det hele til at klikke offensivt. Benjamin er en person, som er åben, nysgerrig og interesseret i andre personer i truppen. Jeg kan allerede høre, at han er gået i gang med at lære de andre spillere svensk, så må vi se, hvordan det går med det. Men så han er allerede rigtig godt i gang med at integrere sig og med de andre, og han er en spiller, som snakker med de fleste og ikke kun snakker med få, så det har været rigtig positivt islet at få ham ind. Jamen så kom Rocco jo, og Rocco er kone fra Frankrig, som er en rigtig spændende central midtbanespiller, som er en felt-til-felt spiller, en 8'er med en rigtig godt venstreben, og vi har fulgt ham igennem hans Youth League-kampe for Lille, og han har jo allerede været omkring førsteholdet i Lille. Så jeg skal være ærlig at sige, at jeg havde faktisk ikke troet på, at det her det kunne være en mulighed. Men på grund af vores brand og på grund af vores historie, så startede vi snakkende med selvfølgelig med hans agent, men også med klubben om at kunne lave noget. Og i sidste ende har vi fået lavet en aftale, der er rigtig spændende for os alle sammen. Og jeg må sige, at Rocco dukker op med sin familie og er bare en rigtig god dreng. Og kommer fra en rigtig god familie med nogle sunde værdier. Og har lige siden han kom været rigtig nysgerrig på at lære engelsk og lære klubben at kende. Og ja, han har haft nogle få træninger med os, hvor han allerede har vist sin potentiale. Hvor dygtig han kan blive. Han er rigtig dygtig på bolden, han har nogle rigtig gode visioner i spillet, og han kan sætte tempo i spillet, og han kan få fodbold til at se rigtig simpelt ud. Så ham har vi store forventninger til, men han er klart, han er også en spiller, der lige skal vende sig til at komme til den danske liga og til en anden kultur. Men vi kan bare mærke den agerighed, han har, den personlighed og det smil, han har hver dag, det gør bare, at vi har kæmpe tro på, at det her det skal blive en succes. Rocco, er vi nødt til at være ærlige og sige, han taler ikke engelsk, og han taler af god grund heller ikke dansk. Han taler kun fransk på nuværende tidspunkt, men noget af det, der har imponeret os rigtig meget, er hans evne til at komme ind og være rigtig motiveret for at integrere sig i omklædningsrummet. Rigtig motiveret for at gerne vil lære engelsk, så han kan bedre kommunikere med sine holdkammerater. Så sent som i går, der sad jeg og snakkede med ham, hvor han sagde, at en af de ting, han glædede sig mest til, når vi kom hjem fra træningslejren, det var, at han skulle have en engelsklærer. Så det viser lidt om hans mindset. Han er kommet her for at præstere, han er kommet for at lære, han er kommet for at udvikle sig, og han viser også, hvor ambitiøs han er som fodboldspiller og som person. Og det er vi rigtig spændte på at følge, fordi det er lige de værdier, vi gerne vil have her i Nordsjælland. Vi er ambitiøse, og vi gerne vil lære. Og derfor synes vi, det ser rigtig spændende ud med ham. Men det er klart, han kommer også til at have brug for lidt tid. Han skal lige vende sig til et nyt fodboldland. Han skal lige vende sig til den måde, vi spiller på. Men han er en rigtig dygtig spiller, som vi glæder os til at følge og støtte alt, hvad vi kan for at få ham til at blomstre som spiller. På den sidste dag af transfervinduet, der laver vi en aftale med Mads Christian Hansen og Midtjylland. Og det havde været en lang proces. Vi kender jo Mads, for han har spillet ungdomsfodbold i Midtjylland i mange år, og har altid gjort rigtig ondt på os på ungdomsniveau, har scoret rigtig mange mål mod os.
Og if you can't beat them, you have to join them. Så vi var nødt til at... Vi synes, det var en rigtig spændende mulighed for os. Og han har en rigtig spændende personlighed. Han er jyde, når de er bedst. Altså nede på jorden. Hårdt arbejdende, ambitiøse. Så det er en rigtig god person, vi har fået ind der. Og vi var meget tilfredse med, at det faldt på plads på sidste del af transfervinduet, fordi det havde været en længere proces. Og det er klart, at Midtjylland vidste jo også godt, at de havde en god spiller, og derfor var de selvfølgelig ikke villige til bare at sende ham afsted på en let måde. Men vi har fået en spiller ind, som har et rigtig godt venstreben, har et rigtig godt drev med bolden, og har frem for alt en rigtig godt fodboldhoved. Og vi tror, han bliver en rigtig god tilføjelse med de offensive spillere, vi har i forvejen, og også dem, vi har hentet ind her i transfervinduet. Så vi kan få en endnu mere konkurrencedygtig offensiv, der kan skabe flere chancer og flere mål for os. Mads er en meget velafbalanceret ung fyr, som ved, hvad han vil, og ved, hvad for nogle mål han har her i livet. Og han er også rigtig intelligent. Og jeg ved, at Flemming og ham, de helt sikkert får nogle rigtig gode fodboldsnakke, fordi både Mads og Flemming nyder at diskutere fodbold på højt niveau, og det er jeg helt sikker på, at de to kan få nogle rigtig gode snakke. Fordi Mads, han er meget interesseret i spillet, meget interesseret i at diskutere spillet og blive dygtigere på, hvordan man kan ramme modstanderen endnu bedre og blive endnu dygtigere selv. Så det bliver en rigtig spændende kombination med Flemming og trænerteamet og Mads Christian Hansen, fordi han er rigtig ambitiøs på at blive endnu dygtigere som spiller. Men han har et fodboldhoved, der er lidt mere end gennemsnittet. Det er der ingen tvivl. Og så har vi også rykket Ernest fra Right Stream i Ghana op på første hold. Han er en af vores egne spillere. Han er en kantspiller med rigtig fin dynamik, rigtig god en mod en, og han kan dække både højre og venstre kant. Så han er også med til at give os endnu flere muligheder i den offensive del af spillet, og vi glæder rigtig meget til at se hans udvikling her de kommende måneder og år. Jamen, vi har i transfervinduet også sagt farvel til nogle spillere. Vi har sagt farvel til Clinton, som er råd til Finland. Clinton har været en fantastisk ambassadør for FC Nordsjælland og Right to Dream. Han er en meget intelligent fyr, meget dedikeret fyr, og derfor var det rigtig vigtigt for os at finde noget, der har passet ham. Og han var rigtig glad, da han tog til KUPS i Finland, og vi er også rigtig glade for, at han har fået den mulighed i Finland. Vi har også fundet en mulighed til Jesper Dickman, som er nu i Värnamo i Sverige. Värnamo var meget interesseret i Jesper. Og vi kunne godt se, at Jesper kom til at mangle lidt spilletid her i Nordsjælland, også især med de planer, vi havde med at bringe nye spillere ind. Og da de kommer på banen, synes vi, at det var en rigtig god mulighed for Jesper, da han kender træneren, og udover det kommer til at spille en position, der passer ham rigtig godt. Så vi synes, det var et rigtig godt match at give Jesper muligheden for at tage til Værne mod Sverige. Og så har vi Emika, som er en af vores egne akademidrenge, som er en fantastisk personlighed, en super ambassadør for vores klub. Men han manglede noget mere spilletid i hans udvikling. Han var nødt til at nå en alder, hvor han har brug for at spille noget mere. Og derfor satte vi os ned med Emika og blev enige om, at vi skulle finde noget til ham, hvor han kunne få noget mere spilletid. Og derfor var vi rigtig glade for, at vi fandt en aftale med Nykøbing, hvor vi også kender Claus Jensen, som er en rigtig dygtig træner og en rigtig god fodboldmand. Og vi tænkte, at det kunne være en rigtig god mulighed for ham at komme derned og spille for Nykøbing her i foråret. Så det er vi rigtig godt tilfredse med i forhold til hans videre udvikling som spiller. Oliver Tølbøl, som også har brug for at få noget spilletid. Også en af vores egne akademidrenge. En spiller, som har brug for noget kontinuerligt spilletid. Og det har vi i samarbejde med ham vurderet, at det var det, der var det vigtigste for ham her i foråret. Og derfor er han sendt på en lejeaftale til FA 2000, hvor vi håber på, at han bliver en profil for dem og får den fornødne kamperfaring, han har brug for i hans videre udviklingsspil. Og så er der Dør. Ja, så må vi jo sige, på den sidste dag af transfervinduet var jo en hektisk dag, hvor vi både skulle lave en aftale med Rocco og Skrone, og vi skulle også lave en aftale med Mads Christian Hansen, men ikke at forglemme så var vi også der, hvor vi skulle lave en aftale i forhold til, at Mads han skulle til Midtjylland. Og det var en lidt svær beslutning i forhold til, hvor meget Mads har betydet for os. Han er en fantastisk personlighed. Han er en vinder. Han har givet alt, hvad han har for den her klub. Så derfor på den ene side var vi
kede af at skulle slippe ham, og på den anden side var det en mulighed, som Mads rigtig gerne ville have. Og i fællesskab besluttede vi så, at det fandt vi ud af at finde en løsning på. Men jeg vil bare sige og takke Mads for alt det, han har gjort for klubben, og han er altid velkommen tilbage, fordi han er en fantastisk person både på og uden for banen, som vi kommer til at savne rigtig meget, fordi han har givet alt, hvad han havde til klubben.